Alex, vi er nødt til lige at tale lidt sammen. Jeg har fået nogle prøver, der viser, at der er infektion i Dortes raske nyrer. Sagen er den, at vi nu skal have 2 nyrer, der matcher. Jamen, så må vi jo finde dem. Men så enkelt er det ikke, Alex. Er det Dorte? Har hun efterhånden fået kastreret dig fuldstændig? Prøver? Ja, det er prisen. Prisen er lige i skabet, Alex. Altså, det er topsimpelt. Rasmus og jeg købte noget slik til Rasmus og mig. Jeg eller til mig? Dørmanden snød Rasmus og mig. Jeg skal lige høre, er det her din bil? Simon, har du meget svært ved at se, at jeg er ved at føre en samtale? Undskyld, jeg afbryder. Der er sgu da ikke noget, der hedder, hvis du ved, du afbryder. Så du da ikke bare undskylde for det. Det er jo ligesom, hvis jeg siger undskyld, jeg kommer og losser dig i krydderbøjlen om et øjeblik. Ja, det ved jeg godt, men jeg er sgu under pres for det. Hold for satan! Lad os lige, inden vi kommer for godt i gang. Spørgsmål om penge. Jeg har de her 700.000 kroner. De må da kunne sætte processen i gang. Så må vi få flot nogen ind fra Pakistan. De skal jo matche. Det er der ikke noget. Lad nu være med, at Alex må helt.